Der var hun. EU! Efter 2. verdenskrig besluttede 6 lande at arbejde sammen med et fællesskab. De 6 lande samarbejder om et stort kulfællesskab, som skulle sikre fred i verden. Det er et stærkt fællesskab! I dag bliver det kaldt for EU. Der er 27 medlemslande. Der er 499 millioner borgere. Der er 734 parlamentarikere. Der er 3 EU-hovedkontorer, som ligger i Strasbourg, Bruxelles og Luxembourg. Jeg regner med, at det bliver et stort samarbejde. Det er faktisk lidt spændende, fordi det ikke kan siges med hensyn til alle det her økonomiske krise og sikkerhedspolitiske, så jeg ved det faktisk ikke. 今日いろいろ経験できてすごく良かったと思います。で、最終的に再スタートの時に、武藤君と真横に並んでたんですけども、彼の下に、シモナもう一人ドライバーがいて。C'est pas la raison que je l'ai fait, mais je pense que j'adore le polémique sur le film. Ça nous donne beaucoup de choses à en parler, à discuter, surtout dans un film. Hvordan man EU kommer til at se i fremtiden? Jeg er for EU. Jeg har været i... Jeśli bierzemy pod względem średnią... Jeg er imod EU. Jeg er for EU. I særdeleshed for et samlet Europa. Der er så mange ting i det, så Danmark skal... Imod! Jeg er for EU. Imod. Jeg er imod EU. Jeg er for EU. Imod. For. Jeg er vild med Europa. EU! Ja.